Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Det var sgu. Men ved du hvad, vi er videre. Vi er semifinalen. I semifinalen. Og der er kun tre bare tilbage. Ja. Yeah. Vi er videre, vi er i semifinalen, og vi har en chance for at komme i Vild med Dans finalen. Og lave freestyle. Ja. Men vi skal lige... Vi skal lige prøve at se, om vi kommer derovre med dommerne lige til at hive den her op. Ja, og så skal vi bruge jer. Vi skal så meget bruge jeres stemmer, fordi uden jeres stemmer, så er det lidt lige meget, hvor mange af dem her vi får. Så ryger vi ud. Og jeg vil så gerne have lov til at tage Mie med i finalen i Vild med Dans. Og så lover jeg, at I kommer til at se den vildeste freestyle nogensinde på det her gulv. Yeah. Det er hermed lov fra Mads Vade til alle jer.